into my world. Won't you come on in? Hej, mit navn det er Stig Ulriksen, og welcome to my world. I denne uge har jeg fået besøg af Fritz Jensen, der er maler, han er radiovært og meget andet. Velkommen til, Fritz. Tak skal du have. Du har det med at kaste over mange forskellige ting. Er det fordi, du er et nysgerrigt menneske? Ja, det kan man godt sige. Det kan man godt sige. Ja, jeg er jo gammel Randers-dreng. Født i 45 i Randers. Og for at prøve noget nyt, så skulle jeg prøve at sejle. Så det var omkring 64. Jeg prøvede det et par år. Og så flyttede jeg til Grenaa og fik arbejde på Nordic Danepak Emballage i Grenaa, hvor jeg var i godt 26 år. Ja. Men det med at male, det har jeg brugt meget tid på. Det er din store interesse. Ja. Men det her med at lave radio, hvordan kommer det ind i billedet? Min hustru og jeg, vi så i avisen, at der skulle starte en lokal radio op i Grenaa. Og så var vi nede og snakke med radiochefen Paul Lillebak, for at høre, om vi kunne prøve at lave radio. Og det kunne vi godt, der manglede jo. De manglede frivillige hænder. Så en af de første opgaver, vi fik, vi var unge mennesker dengang for 30 år siden. Det er jo 30 år siden, at radioen startede. Så nogle af de første opgaver, vi fik, det var, at vi blev sendt ud for at lave Ældremagasinet. Ældremagasinet? Ældremagasinet. Og hvad gik det ud på? Ja, ud og snakke med nogle ældre borgere, der har boet på en gård hele sit liv, ikke? Og snakke med dem om, hvad har de oplevet i deres tid. Og der har vi lavet det cirka 270 udsendelser. Og så har det så udviklet sig siden. I dag laver jeg portrætprogrammer med, ja, jeg har haft den glæde at lave program med Ben Fabricius Bjerre, Michael Meierheim, Signe Svendsen og hvad det nu hedder, alle sammen. Og så har jeg også haft mange kendte mennesker i studiet, blandt andet Stig Ulriksen. Åh ja, okay, det er klart. Han kommer i lidt anden kategori end de der førstnævnte her. Men og så har jeg et program, det her Kunstnertimen, hvor jeg laver programmer med mange forskellige kunstnere, vi kender, og også mange nye kunstnere, som dukker frem på stjernehimlen. Så det har været mange fantastiske, dejlige år, og mødt en masse dejlige mennesker. Men hvad er det, der gjorde, at du fik interesse for radioen ud over en annonce i avisen? Var det en eller anden ting, du altid har haft lyst til at prøve? Ja, vi så den annonce i avisen, så tænkte jeg, det kunne da være sjovt at prøve at se, hvordan det var at lave lokalradio. Og som sagt, så meldte vi os ind, og så er det bare kørt siden. Og det var dig og din hustru? Ja. Og hun lavede også radio sammen med dig i alle de år? Vi startede samtidig, ja. Og vi lavede begge to radio i dag. Så det er jo herligt. Det er godt at have sådan en fælles hobby, ikke? Jo, men det er, vi er jo ikke dernede på samme tid. Heldigvis, fordi vi kan sige, det jeg kan komme hjem og fortælle, og det hun kan komme hjem og fortælle, så kan vi dele erfaringer på den måde der, ikke? Og man har forskellige oplevelser, man kan fortælle om. Ja. Det betyder jo også noget. Det betyder meget. Men den her interesse for at skulle lave alle de her ting, altså, blandt andet det her med at male. Var du sådan en knægt i skolen, og da du var dreng, der tit tegnede og lavede små farver på billederne? Jeg fik de højeste karakterer i tegning dengang. Så, jo, jeg har malet siden med nogle dage. Og da vi flyttede til Grenaa, tog jeg ned til havnen og malede billeder af havnens skibe og naturen. Men de seneste år her, der har det været portrætprogrammer af Beatles, John Lennon og Elvis Presley, og haft masser af udstillinger, og det er jo herligt, at folk vil se sådan noget, i den kategori af billeder, ikke? Hvad er grunden til, at du valgte det her med at fokusere på at lave noget med de her kendte kunstnere? Det er fordi, at jeg har ikke set nogen før, i hvert fald ikke ret mange, der har malet i den kategori af kendte personligheder. Så tænkte jeg, så skal jeg prøve noget nyt, så prøvede jeg at gå den vej, og jeg maler stadigvæk inden for den kategori der. Og hvornår begyndte du at male inden for den kategori? Jamen, det gjorde jeg nok for omkring 7-8 år siden, og har haft masser af udstillinger. Jeg fik en mail for et stykke tid siden, fordi der er kommet den her nye Beatles-film, det her 8 Days a Week,
Og den skulle så have premiere i Nordisk Film Bio i Esbjerg. Og så var der en, der ringede og spurgte, om de kunne låne nogle Beatles-billeder til at hænge op til i foyeren. Og de var hent 32 billeder til at hænge op i biografen, så folk kunne se, hvad jeg lavede der. Ja, det var herligt, at jeg får tilbud fra andre steder om at udstille billeder. Så du må have lavet meget med Beatles. Nu har vi jo den her for eksempel her, som måske stammer derfra, eller? Ja. Og så har jeg også lavet andet. Jeg har forresten en lille gave med til dig der. Okay. Og jeg ved, at du er stor John Lennon-fan. Det er rigtigt, ja. Ej, hvor smukt. Jamen, det må hjem og hænge her på væggen sammen med mine guldplader og alle andre smukke ting her. Han er godt nok flot. Tusind tak, Fritz. Ja, velbekomme. Virkelig flot tegnet af ham, og han ser, eller malet af ham. Han ser jo fantastisk ud her. Jeg har lavet John Lennon i utrolig mange forskellige nuancer. Forskellige opstillinger, altså. Ja. Det er svært at forklare, men man kan jo lave et billede i rigtig mange forskellige situationer, ikke? Det kan være scenebilleder, hvor han står og synger, og så noget som det der. Ja. Hvad vælger du ud fra, når du skal lave de her kunstnere? Nu har jeg for eksempel John Lennon. Der er selvfølgelig mange forskellige typer motiver. Er der nogle motiver, der er dine favoritter, og hvad er det vigtigt for dig, at sådan et billede det skal kunne udtrykke, når du nu har lavet det? Altså, jeg starter med at finde et billede på nettet, og så kontakter jeg den kunstner, der har lavet det. Jeg skal lige sige, i 2014 har vi Beatles Festival i Grenaa, og der vil de gerne låne fotos af alle mine billeder til at lave store fotostater til at hænge op hele vejen rundt omkring i byen i Grenaa. Og der kontakter jeg så de forskellige kunstnere for at høre, om jeg må lave min egen version ud fra deres billede. Og det har jeg fået tilladelse til. Det billede med Beatles, det er en kunstner fra Hawaii. Og der er malet min egen version af det billede og sendt over til vedkommende, som sagde god for det. Så jeg har en map med tilladelse fra de forskellige kunstnere om at lave min egen version af deres billeder. Ikke? Så det vil sige, når du siger billede, taler vi som et foto, eller taler vi også med et maleri? Begge dele. Okay. Og så prøver jeg at lave det på computeren, som jeg gerne vil have det, og så printe det ud, og så maler det op i de størrelser, jeg vil have. Når du nu har valgt billedet ud her, så er for eksempel John Lennon. Når du nu sætter ned og maler det her, hvad er det så for eksempel det her gør, at du tænker, at det her billede, det er det, jeg skal male simpelthen? Fordi hvad er det, du tænker på, når Jamen, du skal male det her? Det er både farvekombinationen og måden, han kigger på. Altså, man skal også passe på, at man får det rigtige udtryk i hans ansigt, så man kan se, at det skulle gerne ligne John Lennon. Og mange gange, når man tegner det op, så kan man bruge flere timer på at tegne op og viske ud og tegne op igen, indtil man synes, nu begynder de at ligne lidt. Og når jeg så har fundet den rigtige streg der, så kan man så begynde at lægge farve på. Når du nu laver de her Beatles-billeder, er det så sådan, at du også rent tænker salgsmæssigt, at nu skal du have fat i en Beatles-fanklub og bruge, så du kan sælge dem derigennem, eller hvad? Nej, hvad gør du for at få solgt dine billeder? Jamen, jeg holder mange udstillinger, og der har jeg så fået bestillinger den vej igennem. Og jeg laver også billeder på bestillingen. Hvis nogen har et Beatles-billede, eller ja, og hører, om jeg kan male det, så forsøger jeg at gøre det. Altså, den måde. Det er ikke kun nogen, jeg selv finder. Jeg laver også på bestillingen, hvis nogen har et billede, de gerne vil have op på maleri. Og hvad skal der så til, for at du ønsker at beskæftige dig med en kunstner? Nu har du jo lavet med Elvis, du har lavet med Beatles, John Lennon, Marilyn Monroe, for at nævne nogen. Og hvem ellers har du haft fat i af spændende kunstnere? Jeg har haft Johnny Cash, og ikke så mange andre flere, fordi jeg har lavet mange forskellige versioner af Beatles-billeder. Jeg har også af Elvis-billeder, så jeg har ikke haft så mange andre kunstnere, fordi Beatles er dem, der siger mig mest. Jeg er jo gammel Beatles-fan. Jeg har lige fået den her direkte importeret fra Cavern Club i Liverpool, hvor min radiochef havde den hjem til mig, så det var jeg mægtig glad for. Ja. Så derfor siger Beatles mig mest, og derfor har jeg nok også beskæftiget mig mest med forskellige Beatles-portrætter. Så der skal være nogle kunstnere, der på en eller anden måde også siger dig noget. Ja. Det nytter ikke noget, hvis der kommer nogen med Justin Bieber, eller hvad pokker de nye kunstnere hedder.
Jo, hvis som jeg siger, at jeg laver også billeder på bestillingen, så hvis de har et billede, så kan jeg nogenlunde se, er det noget, jeg kan lave eller ej. Det kommer altid an på en prøve. Altså, jeg siger aldrig nej på forhånd. Det er en udfordring, uanset hvordan det er. Kunne man forestille sig også, at folk de kommer og synes, det ligner måske ikke John Lennon, men nu kom min kone og synes, at hun gerne vil have et portræt af sin mand, mig for eksempel. Vil det for eksempel også være noget, du kaster dig over, eller er det noget, du har holdt dig fra sådan at lave portrætmalerier af almindelige mennesker? Jeg har holdt mig fra det indtil nu. Jeg har ikke prøvet det, jeg har ikke lige haft lyst til det. Fordi det er jo en helt, helt anden genre end sådan noget her. Så det, jeg har ikke beskæftiget mig med det. Men hvis nogen kommer, så siger der ikke nej til at prøve. Altså, man skal altid prøve noget nyt, ikke? Altid godt at få nogle udfordringer. Ja. Udstiller du over hele Danmark, eller er det kun her i Østjylland? Jeg udstiller over hele Danmark, hvis de vil hente mine billeder, altså selv sørge for udstillingen. Det koster ikke noget, men de skal bare selv hente. Jeg har ikke transportmuligheder, så de skal altså selv hente deres billeder. Og det har de så gjort, de steder, jeg har haft nogle udstillinger. Og så får du dem bare retur igen bagefter. Er det så sådan, så du også sælger billederne på de her udstillinger? Ja. Hvordan prissætter man sådan en maleri? Det er svært. Det er meget svært. Fordi, hvor meget skal man forlange for et billede i dag? Altså, det er meget svært. Jeg har lavet nogen på 60x80 cm, som jeg for eksempel tager 2500 for. Det ligger cirka deromkring. Så du måler lidt mere ud fra sådan, shooter dig frem til, hvad skal det koste? Ikke så meget efter stort tidsforbrug? Størrelse og sværhedsgrad er sådan noget, ikke? Ja. Det er det, der spiller ind. Hvilken størrelse laver du flest af? Er det den her størrelse, der er den mest normale for portrætter? Ja, det er det mest normale. De andre, de er mere besværlige at have med at gøre, også når de skal transporteres. Så er det noget nemmere med den størrelse der. Hvor laver du de her malerier hen? Er det hjemme hos dig selv, eller har du et atelier, hvor du arbejder? Nej, jeg laver dem hjemme med mig selv. Vi har ikke så meget plads, men vi har et lille værelse, hvor jeg sidder og munter mig med det. Jeg kan godt tænke mig at høre lidt omkring dit liv her, Fritz. Du er vokset op her i Randers? Jeg voksede op i Randers, som jeg sagde i starten. Jeg er født i 45. Og hvor i Randers er du vokset op? Jeg har boet inde i selve Randers Midtby, Rostergade og Søren Møllers Gade. Hvordan var det at være et barn herinde i Midtbyen i Randers? Dengang? Jamen, jeg synes, det var... Det var lige efter krigen. Der må have været trange kår et eller andet sted. Ja. Jamen, der var heller ikke så meget at gøre, men jeg synes, jeg havde en god barndom og masser af kammerater og det. Og fandt en særlig kammerat, som jeg rejste med til Sjælland og fik arbejde på BRV-værftet der i Helsingør. Og det var en af dine skolekammerater, simpelthen fra skoleårene? Ja, det er fra skolen, fra skoletiden. Og men så i 64, der var min kammerat og mig, der sagde, at vi skal prøve at se, hvordan det er at komme ud på langfart og sejle lidt rundt i de dejlige, varme farvande nede sydpå. Det skal vi høre lidt mere om lidt. Du er så lidt af en eventyr, fordi man kan sige rigtig mange, specielt dengang, for jeg går ud fra, at vi er ved omkring 60'erne her, da du så besluttede dig for at rejse til Sjælland. Der er der rigtig mange, der egentlig blev i Randers, og du har været i Randers hele livet. Ja. Hvad var det, der gjorde, at du måtte ud og arbejde et andet sted? I kunne vel lige så godt have fået arbejde her i Østjylland? Ja. Jeg har nok været den type, der siger, at jeg skal prøve noget nyt. Og det var derfor, at vi valgte at på egen hånd og så tage ud og sejle og opleve verden på en anden måde. Og det gjorde vi så et par år, og da vi så kom hjem igen... Hvor var I henne af, for eksempel? Jamen, vi har... Det er egentlig sjovt nok. Jeg har aldrig ejet et pas. Men jeg har min søfartsbog. Så vi har været i Statin i Polen, hvor havnen var spærret af med pigtråd dengang i 60'erne. Det var kommunismens tid, ja. Og sejlede igennem Panama-kanalen. Og, ja, vi har været i nordspidsen Afrika, og
Ja, vi har været mange steder. Er der mulighed for, det lyder flot, man har været i Panama-kanalen og i Afrika. Hvad mulighed har man, når man rejste rundt dengang med sådan nogle skibe her, hvor man jo selvfølgelig arbejdede på? Havde man landoverlov, hvor lang tid lå man til kaj et bestemt sted? Havde man mulighed for at overhovedet se noget, når man var der? Ikke ret meget. Altså dengang, når man kom ind til skibet, var det ikke så store. Man kom ind og fik losset af, og så sejlede vi næste morgen igen. Så der var ikke de store muligheder for at komme op og opleve de forskellige byer, vi var i. Så det var bare ind og ud hurtigt. Men vi prøvede det et par år, og så fik vi sådan set nok af det. Så tog vi hjem igen. Så min kammerat fik arbejde på Sjælland, og jeg flyttede så fra Randers. Jeg tænkte, jeg skulle også prøve noget nyt igen. Du havde lige været ude at rejse hele verden, ja, og du havde været på Sjælland. Hvad mener du med at prøve noget nyt? Ja. Du havde prøvet masser. Så tog jeg til Grenå. Og der har du boet siden? Så har jeg boet der siden. Men hvad var det var interessant ved at flytte til Grenå dengang? Altså Grenå var en betydeligt mindre by end Randers. Ja, det var en havneby. Men, men om sommeren dengang, da min kammerat og mig, vi cyklede tit fra Randers til Grenå for at komme ud og bade. Vi har en dejlig badestrand i Grenå. Og det er nok det, der har gjort, at jeg synes, det var smukt. Så dengang jeg så i 69, slutningen af 69, flyttede jeg til Grenå. Cyklede I fra Randers til Grenå, ja, for at tage på stranden? Ja. Var pigerne specielt smukke i Grenå i forhold til Fjellåb og de andre steder tættere på? Nej, det var det simpelthen ikke. Det var det simpelthen ikke. Men det gjorde vi altså. Det var da en lang cykeltur. I har brugt halvdelen af dagen på at cykle til, og halvdelen igen på at cykle hjem. Vi brugte den hele søndag. Ja. Det var da herligt dengang. Men så er jeg blevet hængende siden. Og jeg fik så arbejde på det, der hedder Danepak, en emballagevirksomhed, hvor jeg var i godt 26 år. Og samtidig med fandt vi ud af, at der var noget, der hedder Radio Djursland. Så der var jeg samtidig med mit arbejde. Og det her på Danepak, var det, hvor du pakkede ting, eller stod du nogle maskiner, eller hvad lavede man der? Jeg fremstillede klicéer, som vi brugte til at trykke teksten på kasserne med. Og når man gør det, så skal man, er det ikke typografjob, man har, så er der vel? Nej. Dog ikke. Nej. Det er mest aviser. Men det begynder lige noget henad. Og havde du bare brug for at lave noget andet? Det var ikke sådan, at du bare tænkte, når jeg så er fri fra arbejde, så kan jeg tage ud og fiske, eller tage ud og bade, hvis det er sommer. Men mindre man er viking og også har lyst til at bade om vinteren. Var det simpelthen, fordi du havde brug for også at få noget andet indhold i dit liv, ja, ud over arbejdet? Ja. Og da så radioen kom ind i billedet, så havde vi jo en travl hverdag. Og både min hustru og jeg, vi havde fuldtidsarbejde. Og vi havde børn derhjemme, og så lavede vi så radio efter arbejdstid. Og hvor mange børn havde I? Og gad de finde sig i at skulle ud om aftenen og lave radio? Ja. Vi har barnepiger. Hvor mange børn fik I, eller har du? Da jeg fandt min hustru, hun havde en, og jeg havde også selv en. Så det faldt godt i spænd sammen. Okay, så I har ikke fået flere? Nej. Nej, jamen, det er jo fint. Og børnene, de har ikke haft lyst til at lave radio? Nej. Det har de ikke. Så de passer deres egen hobbyer og det. Og man tjener jo ikke penge på at lave lokalradio dengang, og det gør man heller ikke i dag nærmest. Nej, det er frivilligt arbejde. Og dengang vi startede med at lave radio i 84, eller 87, der var vi godt 100 personer på radioen. Der var en 10-12 kontormedarbejdere fastansat, og vi havde en nyhedsafdeling, hvor der også var, hvor min hustru var ansat derop. Og så kørte det frem til omkring, kan jeg knap nok huske det, 96, så måtte vi lukke på grund af nedskæring af bingo og medlemstal og sådan noget. Og lå vi stille knappet på, og så startede vi op igen. Og nu er vi en 12-14 stykker. Og det har så kørt siden. Er det sådan, så den tid, hvor at de frivillige, der er mange frivillige, der har lyst til at lave radio, den er overstået, fordi at de unge mennesker i dag har andre interesser, eller hvad er det, der er sket? Ja, det er svært i dag at skaffe frivillige. Vi kan sagtens bruge flere frivillige hænder, og vi kan også få lov at få udvidet vores sendetid, men vi har bare ikke kapaciteten til det. Der er ikke nogen, der vil lave frivillig arbejde i dag. Det er meget svært at skaffe frivillige mennesker. Er det, fordi folk har meget travlt i dag, eller er det, fordi de vil have betaling for, hvad de laver? Jeg tror, folk har,
har nok i sig selv i dag. De har for travlt, tror jeg. Og fået andre interesser måske. Ja. Nu kan man sidde og spille computerspil. Det kunne man jo ikke rigtig dengang formodentlig. Nej. Man sidder og spille computerspil hele dagen, ikke? Det tror jeg, det er noget af det, der gør, at folk ikke melder sig ind på det frivillige arbejde. Hvad er det givet dig, for eksempel, at lave radio? Altså, en ting er selvfølgelig, at du møder ham, den berømte Stig Ulrik, eller ham, den knap så berømte Ben Fabricius Bjerre. Men hvad har det givet dig sådan rent praktisk i det daglige, det med at skulle lave radio? Jeg ved ikke, hvad det har givet mig. Det har givet mig noget spænding i livet. At møde de her store personligheder, ikke? Og også mange kunstnere, som dukker frem på himlen, som jeg har lavet udsendelse med. Og der kommer stadigvæk nye mails næsten hver uge fra kunstnere, der lige har udgivet sin første CD, så spørger om de vil gerne komme og lave en times portræt i dette her kunstnertime. Og når jeg lytter musikken igennem, og jeg synes, det lyder nogenlunde, så siger jeg ikke nej. Så inviterer jeg dem til Grenå. Så hvis du mener, at deres musik er god nok og lavet professionelt nok, så vil de gerne komme ind og medvirke i programmet? Ja. Man løber vel også ind i nogen, hvor du siger, at det her det er så ikke godt nok? Ja, det gør vi, fordi hvis nogen laver sådan noget heavy metal, sådan noget, det er ikke lige det, vores radio spiller, fordi vores radiostation, det er... Og det er Radio Djursland, bare for at tage Radio Djursland. Ja. Det er for de unge på 40 op efter, ikke? Så der vil de spille heavy metal, så skal de til ABC og Randers, ikke? Og så over. De spiller heller ikke heavy metal, tror jeg. Nej, jeg tror i det hele taget, at heavy metal har det svært, når det kommer til radio, uanset ja. Hvor der er, han er i verden. Ja. Ja. Men som sagt, vi kan sagtens få lov at sende flere timer, end vi gør, men vi har bare ikke frivillige hænder til det. Og radio, hvordan finansieres den? Er det kommunalt tilskud, eller det... Ja, vi får både kommunalt tilskud, og vi har en masse servicemeddelelser fra Nordjords Kommune, som støtter os. Men vi bliver også støttet af Radio TV-nævne. Men jeg er ikke sådan en helt 100% inde på markedet, hvor vi får støtte fra. Men vi får støtte. Men det bliver sværere at lave lokale radio, fordi Folketinget vil jo gerne have strammet loven op, så om et år eller to, så ser vi nok flere lokale radio lukke på grund af nedskæringer og sådan noget. Nu kan der være nogen, der sidder derude, som nu er du jo selv op i årene, sagde du i udsendelsen i begyndelsen af 70'erne. Ja. Der kan jo sidde nogen i samme aldersgruppe derude og tænke, nå, så der mangler frivillige på radioerne. Men så tænker jeg, ej, vi er for gamle, vi ved ikke, hvordan man laver radio. Er det noget, som alle kan kaste over, uanset hvor gamle de er? Det skal vi nok vise dem, hvis der er sådan, de har lyst til at lave radio. Så ringer de bare til os eller kommer op på radioen, så skal vi nok vise dem, hvordan det er at lave radio. Det giver vel dig en hel del nu, hvor du så er gået ind og blevet pensionist, at du har radioen, og du har dine malerier, du kan kaste over. Har du andre hobbies, som du bruger din tid på? Nej. Ikke andet musik. Jeg spiller lidt musik. Jeg har min guitar og min forstærker hjemme på værelset også. Om aftenen, så har jeg det dejligt med at komme ind og se og spille guitar. Og så spiller du heavy rock, eller hvad spiller du? Nej, det kan jeg ikke. Hvad er det for en type musik, du spiller? Det er shadows musik. Så du synger ikke til, kan jeg regne nej, ud? Det er nej, rent instrumentalt? Nej, det er rent instrumentalt. Har du selv haft fornøjelsen af at møde Shadows? Jeg havde været så heldig, at jeg har haft arbejde med dem jo, og Hank Marvin i gamle dage, hvilket jeg vist nok har nævnt for dig tidligere. Har du mødt dem nogensinde? Nej, desværre. Nej, det har jeg ikke. Men du har tit været til deres koncerter måske? Nej, heller ikke. Kun på blade? Kun på blade, ja. Nej. Og på video, ja. Fantastisk. Men jeg kan lide deres musik, og jeg har meget backing-musik med Shadows, som jeg bruger, og så spiller jeg Hank Marvin i Stoner der. Ja, og du gør det helt sikkert lige så godt som ham, det er ganske ja, overbevist om. Er det så sådan, du bruger mange penge på at købe nye guitar en gang imellem nej, også? Eller? Nej. Jeg solgte et stort billede engang, og det var nok til, at vi kunne få mig sådan en rigtig rød Fender guitar, som Hank Marvin har, så den er jeg glad ved. Ja. I det hele taget, instrumentalmusik er jo heller ikke noget, nu snakker heavy rock før, der har let ved at blive spillet på radioen i dag. Hvad er årsagen til, at flere og flere radioer, de ikke spiller instrumentalmusik, men der skal sang på? Det kan jeg nok ikke svare dig på. Altså, vi spiller da også meget instrumentalmusik. Jeg bruger Shadows som kendingsmelodi, for eksempel til det musikalske vindue, som er et portrætprogram. Wonderful Land. Så der bruger jeg da Shadows musik til. Og vi spiller da også meget
instrumental musik. Ja. Når du så sidder og maler her, nu skal vi til at slutte programmet her jo, hvor du maler de her fine malerier her, eller flotte malerier her. Sidder du så og lytter til Beatles, når det er, du maler Beatles? Eller, ja, det kan jeg sagtens, ja. Det kan eller jeg er det sådan, du også kan høre Elvis, mens du maler Beatles? Ja, det kan jeg sagtens. Det har ingen betydning? Nej, det har ingen betydning. Fantastisk. Jamen, det er jo utroligt flotte malerier, du har lavet her. Og udstiller du dem nogle steder på internettet, så man kan se dem egentlig, de malerier, du har? Jeg har en hjemmeside, der hedder myartspace.dk/fritzjoy. Der kan man gå ind og se mine billeder. Og der kan man også skrive til mig derinde, og hvis man vil købe billede, eller hvis jeg skal male billede på bestilling. Så det kan man finde derinde også. Men ikke noget med at male billeder af hustruer eller husbund? Nej, det går ikke. Hvad arbejder du på i øjeblikket? Er det Elvis, du er i gang med at male, eller har du flere projekter i gang på en gang? Nej, jeg har ikke noget i gang i øjeblikket. Ikke lige pt. Det har du heller ikke tid til. Du skulle hen og snakke med mig. Ja, det var det. Jeg skulle til Graceland her. Ja. Fritz, vi er nået frem til vejs ende. Jeg vil gerne sige tusind tak, fordi du kiggede forbi og havde lyst til at medvirke. Og tak fordi jeg måtte komme. Og dermed er nået frem til vejs ende af Welcome to my world i denne her uge. Jeg håber at se jer alle sammen tilbage igen i næste uge. Tak fordi I kiggede med. Welcome to my world. Jericho, Joshua fit a battle of a Jericho, and the walls came a tumbling down. Joshua fit the battle of Jericho. Joshua fit the battle of a Jericho, and the walls came a tumbling down. Have you heard about the man of Gideon? Have you heard about the man of Saul? Have you heard about a man called Joshua? 'Cause he was the best man of all. That morning, Joshua fought a battle of Jericho. Joshua fought the battle of Jericho, and the walls came tumbling down.